Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg anden del i min collab sammen med Ro Sims, og jeg glæder mig rigtig meget til at gå op på den her video, fordi at, altså sådan, jeg har prøvet rigtig mange gange at skulle bygge det her, eller indrette det her rum, hvor det bare har taget så lang tid, og jeg har ikke vidst, hvordan det skulle sådan foregå, fordi altså, det er altså sådan, ikke fordi det er dumt, men det var meget firkantet, og jeg er bare ikke så meget til firkantet rum. Og det der sådan, jeg godt kan løbe tør for idéer, jeg ved ikke sådan, det var et stort firkantet rum. Sådan, altså, jeg tænkte, det skulle være et soveværelse, så jeg havde sådan sat en kæmpe seng, eller ikke en kæmpe seng, jeg havde sat en normal seng. Og så havde jeg prøvet at sætte det få ting rundt, så det ikke lignede, at det var tomt, men ellers så det bare, man placerede ud, hvis det var, man bare sådan placerede en masse genstande. Så jeg i hvert fald prøvet så godt som overhovedet muligt at gøre det her rum sådan hyggeligt, og at det ikke er tomt. At det ikke ser tomt ud, så. Jeg har i hvert fald gjort alt det, jeg kunne. Men i hvert fald, jeg vil også lige snakke lidt om, om hvorfor jeg ikke har uploadet særlig mange videoer. Og det er egentlig den årsag til, at jeg er begyndt med at spille et andet spil, som jeg vil ikke sige har overtaget Sims, men det har det nok på en måde, for at være ærlig. Og det er sådan, altså, lige nu så står jeg og laver en voiceover. Og det er også fordi, at det har jeg lyst til. Men jeg havde faktisk også filmet en machinima til Alisons liv, altså sidste afsnit. Hvis I ikke har set den, så kan hoppe ind og se den, hvis I selvfølgelig følger med i Alisons liv. For vi skal til at hoppe ind i Olives liv, og det skal vi først her om en måned, eller noget i den stil. I hvert fald ikke sådan endnu, fordi det kan lige tage lidt tid, om jeg faktisk gør det helt klart. Men ja, jeg er i hvert fald blevet, ikke forelsket, men jeg er i hvert fald blevet rigtig glad for et spil, der hedder Star Stable. Og der er nok mange af jer, der ikke ved, hvad det er. Og der er nok mange af jer, der tænker, ej, det er et dårligt spil, fordi jeg har prøvet det for lang tid siden. I de gamle dage, eller hvad man kalder det, før i tiden, så var det altså et dårligt spil. Det synes jeg selv, det var. For jeg synes ikke, at kvaliteten var særlig god. Jeg synes, opgaverne var underlige. Det er de også lidt nu, men de er meget sjove nu. Og hestene så også meget underlige ud. Men nu er jeg begyndt at spille Star Stable igen. Og hvis du joiner min Discord-server, som der er et link til nede i beskrivelsesboksen, så kan du faktisk komme ind og spille med os. Du kan også godt komme ind i opkald og faktisk lade være med at spille det. Altså sådan, hvis du spiller Sim, så kan du også godt være i vores opkald. Så ja, vi er i hvert fald rigtig glade for at spille Star Stable, og vi har så også en klub derinde, som hedder Bad Bananas. Den hedder faktisk Bad Bananas Legacy, men vi kalder den i hvert fald bare Bad Bananas. Så hvis du gerne, altså hvis du spiller Star Stable, og hvis du faktisk rigtig gerne vil være med i vores klub, så ja, så kan du selvfølgelig altid kontakte mig ind i Star Stable. Jeg hedder Kate Greatforest. Så, ja. Men det er i hvert fald lidt om den spillesnak, eller hvad man siger. Det er i hvert fald grund til, at jeg ikke har blevet så mange videoer. Altså, det er bare sådan, jeg har ikke haft så meget lyst til det. Og hvis jeg ikke har lyst til det, så er det, jeg ikke skal gøre det. Og det er fordi, altså sådan, hvis jeg uploader, ja, det må jeg lige undskylde. Hvis jeg uploader videoer, som jeg ikke har haft glæden af at optage, så har jeg heller ikke lyst til, sådan, at de skal være på min kanal. Men jeg kan i hvert fald love jer for, at jeg ikke stopper på YouTube. Det gør jeg ikke. Og jeg kan også love jer for, at jeg ikke holder et års pause eller noget, fordi jeg kan stadig godt uploade videoer nogle gange om måneden. Jeg kan bare ikke sige, at det bliver hver uge, at jeg kommer til at gøre det, fordi det tror jeg altså ikke, jeg kan. Sådan kan man sige, altså jeg skal tage et arbejde, for jeg har søgt alle mulige steder på jobansøgninger, hvad? Alle mulige steder inde på nettet. Jeg har søgt inde i butikker, og ja, jeg har i hvert fald gjort alt, hvad jeg kunne for at kunne få et job, for jeg ser mig flytte hjemmefra i 2020, hvor jeg så kan uploade videoer virkelig tit, og jeg kan optage videoer virkelig tit. Så jeg glæder mig i hvert fald, og jeg håber selvfølgelig også, at jeg stadig er på det danske Sims YouTube omkring den tid. Men ja, jeg tror faktisk lidt, at det var det, jeg vil sige om sådan selve kanalen, og hvorfor der ikke har været uploadet videoer, og alt muligt. Og så vil jeg også lige sige tak til Ro Sims, der har givet at lave en collab med mig. Og jeg synes, det var en rigtig hyggelig collab. Og hvis der er nogen af jer, der gerne vil se mig lave en collab med en eller anden Sims YouTuber, så kan I altid skrive noget i kommentarfeltet, fordi så skal jeg nok kontakte den person, og så kan vi lave en collab sammen. Forhåbentlig, hvis personen gerne vil det. Men ja, jeg tror sådan lidt, at det var det, jeg vil sige om den her lille video. Hvis du godt kunne lide den, må du også gerne huske at give den et like. Husk selvfølgelig at abonnere på min kanal.
og trykke på klokken ved siden af, for at få en notifikation for hver gang, jeg på en ny video. Husk selvfølgelig også, at join min Discord server, der er et link i beskrivelsesboksen, og følg mig på sociale medier. I må faktisk også rigtig gerne gå ind og følge min Instagram, altså min Starstable Instagram. Den hedder Kate Great Forest SSO, og det er selvfølgelig den første, der dukker op, og det vil virkelig betyde meget for mig, hvis I gad at gå ind og følge den, for den er blevet slettet, eller min konto er blevet slettet 2 gange, og jeg forstår ikke, hvorfor. Jeg forstår ikke, hvorfor Instagram har slettet min konto. Men jeg har i hvert fald lavet en ny konto, og hvis den bliver slettet, så tror jeg ikke engang, jeg vil lave en Instagram-profil Starstable, fordi det er bare ikke sådan, jeg gider ikke at bruge tid på det, hvis det alligevel bliver slettet igen. Så jeg håber, I vil gå ind og følge mig ind på de sociale medier. Så ja, jeg tror i hvert fald, det er det, jeg vil sige, og så ses vi altså bare i min næste video. I må have det rigtig godt. Hej hej! You and me, everything that we've been through has made us strong. You won't believe we've had our gray, but somewhere there's a light inside of us. It shows the way. Not looking for no, no, no.